Help me, please. Please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Altså, at der er en hverdag, der ligesom fortsætter, selvom der er krig. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. يلا انت كيف يطلع لك تجيب مصور اجنبي على المنطقه هون طلعش امشي Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Jeg tager kontakt til PET og Udenrigsministeriet. Vi skal ikke forvente noget hjælp. شو راح يدفعوا مشانه؟ قالوا ناس عاديين. أنا بديت أكيد كمان عن الصحفي الأمريكي جيمس فولي. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's gonna pay your ransom for dead people. Jeg synes, at vi skal tilbyde dem de 250.000. Det er bedre end ingenting. Men hvis vi tilbyder dem mindre end løsesum, så vil det blive opfattet som en fornærmelse. I must be scared too. Scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Rye, BD Rajao Labilade. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Og hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.